Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Bilibi. Her er vi fat i en super flot og elegant sneakers, lavet i guld, i konjak, i hvid, rigtig flot sammensætning. Skoen her er en god chunky model med en rigtig tyk, lækker gummisåle. Så den står man altså ordentligt fast i, det er rigtig gummi, men den er samtidig blød og fleksibel at gå i. Den har de her lækre skinsåler indvendigt og skinfor og dejlig blød herinde i hælen at gå på. God fast hælkappe, så der er rigtig godt hold i foden, og så kan den strammes ind, hvis man har en lidt smallere fod, så kan den altså sidde super godt på foden. God idé lige at imprænere indbro med en god ruskin- og skinimprænering, så den er nemmere at holde. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.